det er Europas. De to, det er det flotteste overhovedet. Det er Europas flotteste. Det er træet. Hej. Ja, hej. Goddag. Det er også stift, meget stift. Jon arbejdede som seminarielektor og underviste i religion på Blågård Seminarium, og var vel nok en af de mest populære og elskede lærere, tror jeg faktisk. Han var meget god til sit fag, han var meget god på formidlingsfronten. Men for 14 år siden fik Jon midt i arbejdsforløb en meget stor blodprop i hjernen. Hej, er alle ting, som det skal være? Ja, og håret. Håret er nyt. Det er nyt. Jeg vidste med det samme, at nu blev mit liv ændret. Det så jeg fuldstændig klart, inden ambulancen kom. Da han var ved at komme sig sådan, han var ved at komme hjem, der forestillede jeg mig i hvert fald, at jeg skulle se, om det var muligt at have ham hjemme. Fordi det var min overordnede idé. Men det var ikke for enhver pris. Hvis det var for umuligt, så skulle han på plejehjem. Og jeg var meget i tvivl, da jeg havde haft ham hjemme i nogle måneder. Det må jeg sige. Hvad skulle jeg sidde med her, Anna? Nogle gange ved jeg ikke, hvor han er henne. Hvad han opfatter, og hvad han dybest set tager ind, ved jeg ikke altid. Og det er klart, hvis jeg skal handle i nogle situationer, eller har travlt med noget, så kan jeg blive frygtelig irriteret på ham. Det er... Hvad? Det er skjorten. Ja, det er det jo. Skjorten, du købte i Makedonien. Jeg er nødt til at kommandere en hel del million. Og det er klart, at nogen synes, jeg er en skrabkælling så. Og det sårer mig nogle gange. Fordi de ikke er klar over, at det faktisk er nødvendigt. Jon skal nærmest have ordre fra øjeblik til øjeblik, eller i hvert fald meget tit. Jeg har tænkt mig, at vi pakker i morgen formiddag. Du skal pakke dine ting i aften, og så pakker vi i morgen formiddag. Og så kører jeg hen med dine ting. Og så kommer Dorte og henter dig ved 3-tiden. Er du med? En gang til. Ja, en gang til. Ja. I morgen skal du på aflæsning. Jeg kan være ked af personligt, at det er den skrappe side, der indimellem bliver udviklet hos mig selv. Men overordnet, så er jeg nødt til det, for ellers kunne det ikke fungere. Så håber jeg, at det ikke er hele min personlighed. Skål. Jeg underholdt også hele musikken. Jeg har ikke nogen partner, som han var partner, før han blev syg. Jeg kan ikke dele de ting, der dybest set bekymrer mig. De ting, der er rigtig vigtige, de ting, jeg er bange for og ked af, med mindre det er sådan nogle mindre ting, så kan jeg ikke dele det med ham. Til gengæld, så er det dog, han har en erindring om det liv, vi har levet. Ikke konsekvent, men generelt kan han huske mange ting, og han er bærer af vores fælles erindring også. Det er det positive. Men det negative er jo, at det er et plejeopgave, nærmest som et ekstra barn. Så. Jo. Jeg synes jo, at en af de voldsomme omkostninger ved det der, er, at alle mine bekendte, eller mine venner, der bor i Jylland, dem ser jeg meget mindre, end jeg kunne ønske. Jeg får nemt kun set
de allernærmeste, når jeg så har fri. Med den plejeopgave, så er der ikke mere overskud. Man må vel nok sige, at Jon har glemt det meste af sit fag, som var teologi. Der er ikke så meget tilbage af det. Men fuglene, det kan han. Og det er så en fælles glæde for, og hvor jeg ikke, når vi holder fri, så offrer jeg mig ikke. Vi har lige stor glæde af et fuglekiggeri. Og det er så blevet en udvidelse af Jons livskvalitet, og faktisk også min på det punkt i hvert fald. Ja, er det den der, jeg skal se? Det vel. I mine overvejelser om Jon skulle bo hjemme eller ej, der på den ene side følte jeg mig meget solidarisk med hans skæbne. Men på den anden side stod det mig meget klart, at det var vigtigt for mig, at jeg havde mit eget liv ved siden af. Jeg kunne ikke jeg kunne ikke overlade mit liv og min livs opfyldelse til, om det gik ham godt eller ej. Jeg var nødt til at have mit livs centrum i mig selv, eller i Gud, eller et andet sted, men ikke i Jon. Hvis du skal klare det her, så skal du slå en ring omkring dig selv.